er du jo. Mit kære barn. Kom ind. Tante Lunia? Hvor er du? Heroppe. Din lille stakkel. Hvorfor står du helt deroppe? Det er for, at jeg bedre kan få øje på det, der er stort, uventet og ønsket. Men sæt dig nu ned. Så skal jeg straks være hos dig, din lille stakkel. Stiller du ikke kufferten fra dig? Nå, det er fordi, det er i den, jeg har alt. Mit kære barn, det skal du ikke bekymre dig om. Stil nu bare den kuffert fra dig. Ja. Tante Lunia? Ja. Hvorfor har du alle de glas? Det er for, at jeg kan være klar. Men klar til hvad? Til det uventede. Og til det, der er stort og ønsket. Men hvorfor er det så tomt? De er ikke tomme. De er parate. Ja, men parate til hvad? Forstår du, kære lille du? En dag finder jeg noget stort. Det er det, jeg holder ud efter. Det gælder om at være parat. Mit livs mulighed dukker op. Det er det, jeg venter på. Bye.
jakke og en håndfuld blå forklemmer jeg. Måske får jeg brevet sendt i stakke fra en mand, der savner en som mig. Måske arver jeg fra gamle ånder penge, som jeg ikke vidste om. Måske finder jeg en skat, der får hos dig, så jeg siger pænt farvel. Jamen, hvorfor? Nå, jamen, så farvel, din lille stakkel. Thank you.
Åh, hvor har jeg glædet mig. Se dig rundt. Alt, hvad der er mit, er dit. Og mere til. Vasse, jeg kan tilbyde dig alt. Men det er den, jeg har, dem jeg savner. Oh, min lille skat, det skal nok gå over. Smil og vær glad. Ja, smil og vær glad. Kom. Ja, smil og vær glad. Så er det ude af verden. Ingen grund til at hænge med næbet. Men nu skal vi have noget mad. Så glemmer man de triste tanker. Og det er det, du har brug for. Så kom med mig, min skat. Så skal jeg vise dig en fast middag, jeg har lavet til dig. Der er alt, hvad hjertet kan begære. Og mere til, det lover jeg dig. Så bare spis løs, mit barn. Mad. Jeg kan dårligt vente.
Kan du se stenen her? Og det store hul? Jeg fandt den på stranden en gang. Jeg var 16 år, og min bedste veninde var lige flyttet til en anden by. Og den prikkede fjer. Kan du se den? Mm. Jeg fandt den på vejen. Jeg var 7 år gammel og skulle cykle alene til købmanden for første gang. For at købe mælk. Alle disse kogler er fra mine ture i skoven. Jeg tror, den ældste er 20 år gammel. Ja, som du kan se, så er der mange andre minder. Malene, de her tre glas, det er til dig og dine minder. Så har du dem altid hos dig. Det er smukt. Tak, Tante Vilda. Her står jeg og kigger ud i verden. Tænker lidt på det, der var engang. Jeg
dig, hvor du skal sove? Ja. Mon ikke billedet, det skal op og hænge der?